Biel warm, hinne mal. Næsten som, fandme som at køre et festivalslokum også med alle de plastik, der ombruger. Jeg synes bare, at det er mega sjovt. Kan man sige, så vi fucking også kører sådan noget her, mand. Ja. Nej, det var ikke mig. Jeg tror ikke faktisk ikke på rundt. Det er underligt. Det er ordene... Fuck, det er højt, mand. Det er ordene, mand. Så lyder det som sådan en støvsug, der går folk. Jeg skal næsten prøve at køre en smule ned ad bakken, så kan vi være til venstre, så kan vi hen ned ved transformerstationen. Ja. Det er jo nærmest en trehjulet klon af en Renault Twizy i det her jo. I sådan smine, altså, kan selv en I36 slå en ihjel, hvis man kommer i camouflage med den. Vi skal næsten ind til skolens p-plads, så kan vi så lige kan gå rundt om, så lige kan prøve at se, vise, hvor lille vindradiusen er, inden vi kører den på tilbage. Ja. Jeg tænker, at vi kan holde lidt mere. Jeg skulle lige passe på, at man ikke vælter her nu, når det kun er 3 hjul. Og det er noget med, at du kan faktisk godt komme ud, selvom at, jeg stadig har sele på.
Og se hængserne. Men kvalitet og pris hænger jo sammen. Kan jeg lukke også inden nu, eller hvad? Ja. Okay. Jeg skal lige se. Når man havde kørt i en anden eldreven mælkevogn, så kunne jeg godt forestille mig, at det føles sådan her, som at køre sin svin her. Nu er der alligevel lidt go i den, og så er vi deroppe på 37 i timen alligevel i frie kilometer. Hvad er det, fordi at det måske der lige skulle noget varme i batteriet, eller så at den så får kørt optimalt? Selvom at et elkøretøj, de skal jo egentlig ikke forvarme som sådan, eller være pladsvarme som sådan, men nogle gange så kan det hjælpe, hvis man er varm i batteriet, hvis man kører lidt og sidder, så batteriet bliver varmet op, så er den så kører lidt mere optimalt. Det er stik modsat end en Tesla, det her, når vi taler om elkøretøjer. Ja. Det er virkelig bare en ellert, det her, det er jo nærmest bare en moderne ellert, det der med, den er trehjul, og man sidder sådan bag en anden og sidder jo. Det er jo tænkt set jeg har taget nogle billeder af den til bloggen, ja. Og der er ikke god udsyn bag til den, lige bagud, ja. Jeg synes faktisk ikke, den var så svær at køre på sådan en trehjulscykel, sådan den er. Jeg skal lige pisse på. Wow. Selvom det drejer på. Så hører jeg, at du skulle bare stoppe det. Og i hovedet.